Jeg vil i det følgende vise dig nogle øvelser, hvor du overvejende træner styrke i de store muskelgrupper. Jeg bruger min egen kropsvægt som modstand til øvelserne, og så bruger jeg et bord-bænkesæt til hjælp til at udføre øvelserne. Det er vigtigt, at du varmer lidt op, inden du går i gang med at lave styrketræningsøvelser. Det kan være ved at gå en lille tur eller cykle en tur. Rigtig god fornøjelse. Den første øvelse, jeg viser dig, det er en øvelse, hvor jeg træner styrken i mine lårmuskler. Og det er en meget simpel øvelse, som er en rejse-sætte-sig-øvelse. Jeg sætter mig ikke helt ned på bænken, jeg dypper bare lige bagdelen på bænken, og så kommer jeg op igen. Jeg vil i det følgende ikke vise dig 10 gentagelser, hver gang jeg laver en øvelse. Jeg vil bare vise, hvordan øvelsen skal udføres, og så finder du selv ud af, i forhold til din egen fysiske form, hvor mange gentagelser du skulle lave. Et mål kunne være, at du kan udføre hver øvelse 10 gange. Det kan også være, hvis du er meget stærk, at du skal op og lave 2 gange 10 gentagelser af hver øvelse. Den næste øvelse, jeg viser dig, er en øvelse, hvor du træner din armstrækker. Armstrækkeren, det er bagsiden af overarmen. Jeg vil vise dig 2 varianter af øvelsen, hvor du kan træne din armstrækker. Den første øvelse, det er, hvor jeg er stående her for enden af mit bord-bænkesæt, og det, der er vigtigt, det er, at jeg spænder i min ryg og mavemuskler, når jeg udfører denne her øvelse, og så går jeg ellers ned til bordet og op igen. Det, der også er vigtigt, det er at kigge skråt frem. Lad være med at begynde at kigge ned på dine hænder, fordi så kommer du til at runde i det øverste af ryggen. Så spænd i ryg og mavemuskler, kig skråt frem, mens du udfører øvelsen. Hvis denne her variant af øvelsen er for hård til dig, så kan du også lave en variation, hvor du er siddende. Det, der er vigtigt, det er, at du har fødderne nede på jorden og armene tæt ind til overkroppen. Det, jeg så gør, det er, at jeg lige strækker mine arme så meget, som jeg overhovedet kan, og løfter bagdelen fri af bænken. Men bare denne her spænding og lille løft gør, at jeg træner min armstrækker. Du kan også lave en kombination, hvor du for eksempel laver 5, mens du er siddende på bænken, og 5, mens du er stående. Jeg vil nu vise dig en øvelse, hvor du træner styrke i din lægmuskel. Samtidig kan øvelsen også træne din balance. Hvis du har behov for det i forhold til at holde balancen, så støt ved bordet. Og øvelsen går ganske enkelt ud på, at du går op på tå og ned igen på hele foden. Så op på tå, og det giver en spænding i din lægmuskel, og ned på hele foden. Hvis du kan, så slip bordet og lave øvelsen uden at holde ved. Det vil udfordre balancen en lille smule mere. Den næste øvelse, jeg viser dig, det er en øvelse, hvor du arbejder med din balle eller din sædemuskel. Og det er en meget enkel øvelse. Igen har du brug for det i forhold til at holde balancen. Så stille dig, så du kan støtte ved bordet. Og øvelsen går ganske enkelt ud på at føre det ene ben strakt bagud og frem igen. Det er ikke et bensving. Øvelsen udføres, hvor du fører benet langsomt bagud. Og du vil også kunne mærke, at du spænder i din sædemuskel og i din hasemuskel. Du kan lave 10 øvelser med det ene ben, og så kan du skifte over og tage 10 med det andet. Og igen, i forhold til balancen, kan du godt slippe bordet og udføre øvelsen uden at holde ved bordet, hvis du har mulighed for det. Det vil give lidt ekstra i forhold til, at du også træner både lidt styrketræning og balancetræning. Øvelsen, jeg nu vil vise dig, er en øvelse, hvor du udfordrer styrken i dine mavemuskler. Du skal sidde fremme på bænken, og der skal være en god afstand imellem din ryg og så bordpladen på bordbænkesættet.
øvelsen udføres ved, at du læner dig stille og roligt tilbage. Og du skal ikke så langt tilbage, så du rammer bordpladen. Og når du er så langt tilbage, som du kan komme, må du gerne lige holde den i et sekund eller tre. Og så går du stille og roligt frem igen. Hovedet følger kroppens bevægelse, så ikke noget med at kigge hverken op eller ned, men hovedet sidder lige i forlængelse af kroppen. Det, der også er vigtigt, når du udfører den her øvelse, det er, at du holder fødderne nede i jorden. Hvis du begynder at løfte fødderne fri af jorden, så er det, fordi du ikke skal gå længere tilbage. Øvelsen kan også gøres lidt mere anstrengende ved at løfte armene op i skulderhøjde, og så stadigvæk gå langsomt tilbage og komme langsomt frem. Igen kan du lave 10 øvelser eller 10 gentagelser, hvis du kan holde til det. Og det kan også være, at du skal bare nøjes med at lave 5 eller lave endnu flere end de 10. Det styrer du selv i forhold til, hvor stærk du er i dine mavemuskler. Når du er i gang med at lave siddende styrketræning for dine mavemuskler, så kan du også lave en variant, hvor du får fat i de skrå mavemuskler. Og igen skal du sidde fremme på bænken, og øvelsen skal udføres stille og roligt, hvor du trækker det ene knæ skråt op mod den ene skulder og kører albuen skråt den modsatte vej. Du skifter side hver gang. Det ene knæ kommer skråt op, og albuen kommer skråt til siden. Og det er vigtigt at udføre øvelsen roligt og kontrolleret, så du oplever, at du arbejder med dine mavemuskler, og du arbejder også med dine rygmuskler, når du udfører denne her øvelse. Hvis du ønsker lidt mere belastning på, når du træner mavemuskler, end de siddende øvelser giver dig, så kan du også sagtens udføre de helt klassiske maveøvelser, som du kender, og du måske plejer at udføre på gulvet i gymnastiksalen eller fitnesscentret. Her lige kan du, hvis græsset er vådt, så kan du vælge at lægge dig på bænken. Og så kan du ellers udføre øvelserne, som du plejer. Du kan også lægge dig op på bordet af bænkesættet her. Det vil give lidt mere plads til, hvis du for eksempel vil lave øvelser, hvor du træner de skrå mavemuskler. Du kan også træne dine rygmuskler siddende på bænken. Du skal sidde fremme på bænken, når du er ude for øvelsen, og fødderne skal være nede på jorden. Øvelsen er meget enkel ved, at du læner dig forover og rejser dig op igen. Det, der er vigtigt, det er, at du lige suger navlen ind, inden du læner dig forover, så du både har en spænding i dine ryg- og mavemuskler, når du udfører øvelsen. Du kan tage armene op i skulderhøjde for at gøre den lidt mere anstrengende, når du læner dig frem og kommer roligt tilbage. Du kan også tage armene helt op over hovedet for at få yderligere belastning på øvelsen, når du læner dig forover. Du kan også sagtens her ved bænken udføre den klassiske rygbøjning, som du måske kender i forvejen, hvor du plejer at ligge på gulvet. I stedet for at lægge sig ned på græsset, hvis det nu er vådt, så kan man også bare lægge sig her på bænken. Tag hænderne under panden eller om på ryggen, hvor du finder det mest behageligt, de er. Og så løfter du stille og roligt op og ned her. Jeg vil slutte mit lille udendørs træningsprogram her med at lave en øvelse, som mange af jer sikkert kender, og det er den øvelse, der hedder planken. Det er en rigtig god øvelse, fordi jeg får spændt i alle kroppens muskler, når jeg udfører øvelsen. Jeg vælger at udføre den ved bordpladen på bænken. Du kan også udføre den, hvor du bruger selve bænken, hvor du kommer lidt længere ned, og så vil øvelsen blive mere anstrengende. Det, der er vigtigt, det er, at du spænder i både din ryg og mavemuskler, du spænder i dine sædemuskler, og du spænder også i dine armmuskler, i dine armstrækker, når du udfører den her øvelse. Du kan starte med at lave øvelsen, hvor du for eksempel tæller til 20 og sætter det op
til 30, og måske kan du ende med at kunne udføre øvelsen et minut, og det kan du måske gøre gange 2 eller 3. Så rigtig god fornøjelse med din træning, når du træner ude i naturen.